Nå, Beppe, det er altid sådan, når vi starter dagen, så er vi altid positive. Ikke? Så er vi altid positive, når vi starter dagen. Men når vi så kommer lidt op ad dagen, vi har lige streamet i 5 timer, så bliver man sådan lidt, lidt træt. Og så rammer, mister man lidt positivitet, når man bliver sådan lidt træt i kæften. Ikke? Det gør man. Vi skal lige spise det her mad. Det her mad, det ser ikke ud af noget særligt. Det gør det ikke. Men jeg lover dig for, det er helt sygt det her. Og vi skal have noget chili på. Det er helt sygt det her. Det er helt sygt. Det er det. Så ja, det er helt vanvittigt. Det her ris her, det fatter det ikke. Det er helt psykotisk. Så ja. Man bliver lidt, du ved, man bliver lidt træt i hovedet, du ved. Nu har vi også det hovedpine og så videre, ikke? Så nu bliver vi fandme bare gerne i gang. Ikke? Ja. Jeg kan ikke lige holde den op. Nu vil vi gerne i gang, baba. Det vil vi gerne, fordi lige nu, der er vi lidt utålmodige. Det er vi sgu. Det er ubehageligt. I morges og i går aftes, der kunne jeg nemt vente. Men lige nu kan jeg ikke. Men vi er lige ved at være der. Det er om 2 dage. Vi er om, det er lige om lidt. Oh shit, det er til lidt sygt. Lige om lidt, baby, så er vi der. Og så kører vi den. Og jeg har downloadet spillet, som sagt. Det gjorde vi i morges. Klokken er 2 eller andet nu. 2:05. Og prøv at holde ud. Prøv at holde ud. Gør vi. Vi har lyst til at tilføje points. Der har vi lyst til, men prøv at fandme at lade være, ikke? Prøv at fucking lade være. Lige nu, der er jeg ramt psykosen. Jeg bruger for noget frisk luft, jeg bruger for at tænke på noget andet. Jeg bruger for at ligge lidt i sengen, jeg bruger for at gå en tur. Et eller andet har brug for. For lige at få clear hjernen. Fordi lige nu, der er vi altså... Der er vi fanget i lorten, ikke? Vi fanger hjerneskaden lige nu. Jeg er helt syg nu. Jeg er helt væk lige nu. Jeg er helt, jeg har bunden lige nu. Tiden står stille lige nu. Nej. Vi er så tæt på mig. Webappen kommer ud i aften, formentlig. Formentlig kl. 7 eller andet. Så snart jeg kommer ind på webappen, så snart jeg ved, hvornår webappen kommer ud. Så laver jeg en video på gamingkanalen. Det kan godt være, jeg kan lave den lige, når den er færdig. Men så laver jeg den senere, ikke? Jeg kan logge ind på webappen, og de tjekker. Men ja, ellers så er det jo i morgen. Kl. 00:00 i morgen. Hvor man kan spille det. Og så for en normal dag, så vil det være i morgen. Ja, på en normal dag, normal stream her. Så vil det være i morgen, vi gjorde det. Men det er så 2 dage tilbage. Så er der jo United i aften. Og der er FCK, kan altid eje, og United Bayern i aften, er der. Men jeg skal ikke sige noget af det. Jeg holder stadig fast i min beslutning om, at jeg holder en pause. Ja. Holder stadig fast i 100%. Så men nu vil vi fandme gerne ind nu. Nu vil jeg gerne ind nu. Ingen gang points, jeg bare gerne ind og spille med rivals. Ind og... Det er min første draft. Ind og check objectives. Ind og mærke det hele. Så hvad? Ind og mærke spillet. Det vil jeg gerne. Det er en... Det er en psykotisk dag i dag. Det er det virkelig. Den er grim i dag. Det er den virkelig. Jeg har det godt endnu med det. Har jeg ikke. Hovedpine plus. Plus 17. Så vi må se på det, baby. Det må vi. Jeg må ud og gå en tur. Jeg må ramme cyklen. Et eller andet. Jeg må ramme hovedpindpiller. Et eller andet. Jeg er nødt til at gøre et eller andet for at ramme niveauet. Drik noget juice. Hvad fanden er jeg? For lige nu. Der er 0 ud af 10 i lækkerhed i hjernen. 0 ud af 10, baby. Jeg kan ikke vende mere nu. Jeg vil blive sindssyg oven i skanden. Så det er godt. Det var sindssygt god mad, det her. Altså, det der ris der. Det smager så godt, det der ris. Det var helt vildt, at du faldt i dag. Det var next level. Så ud med, baby. Jeg overvejer faktisk at ramme Josh i dag, fordi at
for lige at køre den. Men ja, så skal man gå ind og bestille, og så skal man vente på, at det kommer og så videre. Nej, det er besværligt. Baba. 2 dage tilbage, men... Jeg kæmper med lige nu, det gør jeg. Jeg kæmper med lige nu. Shit, der er gammel nu. Det er den. Der er meget gammel nu. Der er en dag og... en dag og 10 timer tilbage, når jeg tager det her. En dag og 10 timer tilbage. 34 timer tilbage lige nu. Ja, 34 timer tilbage lige nu. Til vi er der. Ja, 34 timer. Det er jo ikke en skid, jo. Fuck mit liv, hvad er det? Bliver det nogensinde fredag? Lad os se, hvad der sker. Vi er der på gamekanalen senere i dag. Når Webappen kommer ud, logger vi lige ind og lige ser, hvad der sker. Der sker jo ikke noget, men vi logger lige ind, Webappen. Nu skal vi videre lige ud, før vi har tabt turen. Jeg vil gå ud med god skin. Det er jeg. Vi hurtigt videre. Ubehageligt. Jeg kan ikke mere.